Da vi så stod og skulle lave den samlede udgave af Blekingegadebøgerne, der prøvede vi ligesom at bruge alt det, vi havde lært indtil da. Og jeg synes, at det blev en meget smuk samlet udgave af de der bøger. Og så har vi ligesom besluttet her nu, hvor vi laver hippiebøgerne, at nu skal det ikke bare være noget, vi sådan, ligesom laver en lille særudgave af til sidst. Nu vil vi bruge alt det, vi har lært. Nu er vi ved at blive halvgamle. Nu kan vi ikke undskylde os med, at vi ikke kan håndværket længere. Og vi har gjort alle de fejl og de dårlige erfaringer. Så nu vil vi prøve at skabe en bog, som er så flot og så sådan oplevelsesrig og så stærk, som vi overhovedet kan lave en papirbog, så længe man nu stadigvæk laver det. Og der er ikke nogen undskyldninger. Altså vi ved, at vi ikke har nogen undskyldninger den her gang. Fordi fra starten har vi truffet den beslutning, og vi har alt mulig tid og alt muligt til rådighed. Altså selvfølgelig er der altid hele tiden nogle deadlines og sådan noget, men der er ikke nogen undskyldninger den her gang. Hvis ikke det bliver skidehamrende flot, så er det meget Poul's skyld. Så er det fordi vi faktisk ikke kan lave bøger. Det er noget andet.